Here comes Nikolai. What is he doing? Yes, well done, Nikolai. Well done. Well done. Ahora queremos porque And Francesca. Jeg var faktisk lige bange for, at han rejste mig. Hold it, Nikolai. Hold it. Good position. Here comes Andy. Ja, godt tænkt. Christopher. Det kan godt være. Ah, these lasers. Get them out of there. Well done, Chris. Well done. Oj. Great, Anne-Sophia. Så kan de lære det. Skide godt, Anne-Sophia. Anne-Sophia, glem de laser røvhuller, og så bare sejl. De havde ikke retten til vejen. Stop og træk hjem! Stop og træk hjem!